er Mathias og Andreas, der skal lave en unboxing. Ja, jeg hedder Andreas Rammer på YouTube, som I nok sikkert ved. I kender mig nok derfra. Og så har jeg også bloggen på Facebook. Den hedder Andreas' blog. Den har jeg, der kender jeg måske også mig fra. Og der kommer vores navne i beskrivelsen. Og vi kommer til at slette den sidste video. Så vi må nødt til at tage det om igen. Jeg har allerede taget dem ud, men jeg kan fortælle jer, at jeg viste heller ikke i sidste video pakken. Der var den kun i posen. Så nu tager jeg lige frem. Vi starter med kortene. Der var 11. 9G-kort og 10. Hvad var den? Nå, så er det 19 kort jo. Det var 9G-kort og 10. Var det ikke 10 år? 10 almindelige kort. Og her har vi Spider Fencer. Jeg kender ikke dem alle sammen. Jeg har set nogle videoer på YouTube med dem. Selvfølgelig har jeg det. Det er Spider Fencer. Er han ikke fed? Jo. Spider Fencer. Og så har vi ham her. Jeg ved ikke, hvad han hedder. Altså, jeg er ikke en freak. Kun nogle gange. Vi laver bare et par unboxinger en gang imellem. Ja, det er min første forever. Ham her ved jeg heller ikke, hvad hedder. Ham her for at Vi sætte kalder ham Skorpion, så. For at sætte ham her i hans motor, så skal vi dreje den her bagerst. Og så skal den her lille ting herop, den lille debedut her. Så er den op. Og vi sætter også lige Spider Fencer i hans mode. Så gør vi sådan her. Sådan her. Og det var det. Nej, vi mangler lige det her noget, det er rigtigt. Så gør vi sådan her. Og vi sætter den ligesom den siger, man skal gøre. Og så bagefter kan jeg vise dig, hvordan jeg mest foretrækker, hvor han skal sidde. Se. Ham her sætter vi lige sådan her. Nej, vi mangler lige de her små debedutter heroppe. Se, så har han en klon. Så har han en klon. Og en af dem er knækket i benet, desværre. Det er ikke ham her, det ved jeg. Du har afsenderen, der var noget galt med. Nej, jeg tror bare, det gik i stykker under posten. Det skulle ikke gå noget med. Så lige den her lille debedut herude. Ja, og jeg tog hovedet her om bagved. Jeg kan lige prøve at vise det igen. Så hovedet her bagved. Frem med den her. Og så har vi basic af foden. Altså, hvis du har den baggrund. Ja. Jeg viser det bare til, hvis I selv får den. Og jeg kan også godt lide det. Og så gør vi lige sådan her. Benene de skal heroppe i. Så skal de op i sådan nogle huller. Og så er den faktisk næsten klar. Jo, den er klar. Og så har vi lige en tale, det gider vi ikke se på. Så er den klar. Så har vi 3. Så nu kommer den der, hvor ham der Dragonoid han skal sidde på. Den er ikke færdig endnu. Ja, det ligner et jetfly. Den er virkelig fed. Det ved jeg godt. Det kan se sådan en rokke. Hvis man kalder det. Han ser sådan en. Det skulle jeg godt mig. Så er den faktisk allerede klar. Sådan der. Ja, sådan skal den se ud. Så kommer den anden på. Det er den, der er gået i stykker. Den, der er gået lidt i stykker. Så sætter vi den her herop igen. Og den der igen, som I nok allerede har set. Så gør vi sådan her. Ja, det er den her, som der er i stykker. Der er lidt problemer med den, men det gør ikke så meget. Jeg kan stadig godt bruge den. Den er så fed, det må jeg indrømme. Jeg fandt den inde på den blå avis. Jeg fandt den er virkelig billig. 75 kroner kun. Hvad siger du, Mathias? For alle den der? Ja. Fuldstændig vanvittigt. Men så fik jeg den ned til 50. På prisen. Ja, og så skal vi også lige den lille debut ud, og så er vi klar. Vi vil helst ikke sige afsenderens navn, fordi det vil bare være dumt. Vi vil ikke engang give et tip. Så gør vi lige det samme her. Og så gør vi det. Sådan at den debut skal også lige ud. Og så er den faktisk klar. Nå, er jeg klar til, at vi går i gang med? Nej, vi mangler lige Dragonoid. Hvad ligner den? Det ligner en krabbe. Det ligner også en skorpion. Det er det samme som den der. Jeg ved i hvert fald, hvor der står her. De sidder her. Ja. Så skal den her debut ud, hvis vi gerne vil lave den, som jeg gerne vil lave. Så er det den sidste. Ja, det er Dragonoid. Så tager vi lige benene ud, de skal ud. Så skal vi snart have ham ned på G-kortet. Sådan der. Det er Dragonoid. Han er virkelig fed. Prøv at se. Prøv at se ham. Hvis vi kan få kameraet til at fokusere. Det er sådan, han gerne vil have den. Ja. Hvordan skal det rigtig være? Det ved jeg ikke. Hvorfor blinker den rød der? Hvad er rød? Den der. Det ved jeg ikke. Er der brugt den optager? Det går før. Blinker den også der, hvor du startede den? Ja, jeg ser, der er gået 4 minutter før sekunder. Den blinkede den der, hvor du startede den? Ja. Nå, så har det bare brugt den optager. Ja. Så fandt vi ud af det. Men det var sådan her unboxing. Nej. Vi skal også lige bygge den. Nej, vi skal bygge transformer. Det er ikke en transformer. Så tager vi ham her. Og det bliver så benene. Ham her. Ja, det er det basic af benene.
tager vi og putter dem herinde i, hvis I kan se det. Prøv lige at vise det igen. Så det ikke. Så vi lige ham. Så putter vi ham ind i siden her. Og sammen gør vi med ham den anden. Og så gør vi sådan der. Det er faktisk basic underlåret, eller hvad man kalder det. Det er lårene. Så stiller vi lige ham der væk. Så laver vi Dragonite. Det ligner faktisk en skyder. Det er noget. Ja, det gør det faktisk. Nå, skal vi se på Dragonite? Så putter vi ham klar. Jeg tror du overhovedet, vi får nogle subscriber for den her. Kun til nooberne derude, som er Bakugan-fans. Ej, det er meget det var for nogle år siden, det var populært. Ja, men vi synes stadig, det er godt nok. Jeg kan godt lide det må jeg indrømme. Vi er måske ikke lige Og så må I sige, hvad I vil. Jeg skulle ligeglad. Vi er måske ikke lige de store freaker, at jeg er først lige begyndt at interessere mig for det. Jeg ved ikke engang, hvad de hedder. Jeg ved kun, om han er Dragonite, hvor jeg har set en video. Og ham der er en Spider-Fencer. Hvornår begyndte du at interessere dig for det? Der var det udkom faktisk. Jeg har også nogle videoer over min mor. Nå, så skal vi lige putte Spider-Fencer på. Ham sætter vi på ved at trække den her ind. Og så sætter vi bare de der 2 dipidutter der i. Se, så sidder han i. Yes. Så skal han Bliver ved. herover på. Og hvad bliver det så til? Nu bliver det til Max's Dragonite. Sådan. Så er det færdigt. Nå, skulle jeg lige vise jer det, jeg foretrækker mest. Ja, lad os det. Hvor meget er den op på? 6,5 minutter. Det bliver en lang video. Nej, jeg kan højst op til 10 minutter. Jeg skal lige skynde sig lidt. Nej, den kan jeg ikke. Jeg kan på min YouTube, hvor jeg går højst op på. Så jeg er også helt ny på YouTube. Jeg har kun lige begyndt at lave videoer. Jeg har kun 20 videoer. Hvor mange subscriber har du? Kun 5, tror jeg. Hvad hedder du derinde, hvis de skal finde dig? Andreas Ravner, de finder mig jo, hvis de trykker på... Nå, jeg viste i videoen her. Se, det kan jeg bedst lide. Må se, så er der skyder heroppe. Og jetpack. Jetpack. Nå, hej. Venner, vi ses. Det var den her unboxing. Min første video. Unboxing. Vi ses. Hej.